tænkte, det kunne være sjovt at prøve at få U19 med store hold med os. Så fik vi lige nogle præmier fra den sponsor, der har valgt. Men nu læser jeg lige op lidt om, hvad træneren har skrevet om den her spiller, der har modtaget prisen. Det er den her måned. Det er en spiller på Liga 2-holdet, som har vist rigtig gode kvaliteter på fremads midtbane. En spiller, der går forrest, har den rette indstilling i samtlige minutter, og det smitter af på holdkammeraterne. Og så samtidig så er det meget sjældent, at han spiller en dårlig kamp. Hans bundniveau er simpelthen bare for højt til, at han falder igennem. Alt i alt har den spiller virkelig fortjent ros for sin indsats. Dygtig på banen, rigtig god kammerat. Stort tillykke til Gustav Busbjerg. Ja, tak.